Europaparlamentsvalget nærmer sig, og traditionen tro vil de fleste politikere, medier og embedsmænd holde EU's alvorligste problemer ude af valgkampen. Og det vil de for at værne om deres forfængelighed og begær efter personlig magt og skattefri mammon. Det er organisationsteoretisk grundviden, at det er forholdsvis nemt for få lande med meget til fælles at samarbejde effektivt om få ting, som for eksempel EF. Derimod er det langt sværere, hvis antallet af lande øges, hvis landene er mere forskellige, eller hvis der skal samarbejdes om flere områder. Højere kompleksitet gør samarbejdet markant sværere, om end stadig muligt. Gennem de sidste 3 årtier er EU's kompleksitet imidlertid eksploderet, så mange lande med mindre til fælles skal blive enige om alting. Derfor er EU's ufattelige bureaukrati, politiske handlingslammelse og organisatoriske kaos både uundgåelig og permanent. Kun gennem en markant begrænsning i EU's kompetenceområde til få essentielle felter, hvor de mange medlemslande har en åbenlys interesse i at samarbejde, kun her er det muligt at genskabe et nogenlunde fungerende samarbejde med det nuværende antal medlemmer. Mere nationalstat og mindre EU er imidlertid ikke i EU-elitens interesse, så det taler vi ikke om. Den 1. januar 1999 blev eurolandenes valutakurser lagt uigenkaldeligt fast og euroen indført. Indført med den forudsætning, at deltagerlandene overholdt den såkaldte stabilitetspagt. Den, som sætter grænser for staternes gældsætning og underskud. Pagten har ikke været overholdt et eneste år siden 2000, med deraf følgende uoverskueligt store økonomiske, politiske og arbejdsmarkedsmæssige ubalancer mellem landene. Mens ledigheden og handelsunderskuddet eksploderer i Sydeuropa, er der således mangel på kvalificeret arbejdskraft og kæmpe handelsoverskud i Nordeuropa. Ubalancerne er både uundgåelige og permanente, og omfanget overgås kun af den politiske vilje til at lade ulykken udvikle sig yderligere. Kun ved at afvikle euroen og genindføre nationale valutaer er det muligt at genskabe de økonomiske balancer. At give magten over pengepolitikken tilbage til medlemslandene er imidlertid ikke i de eurofiles interesse. Så det taler vi ikke om.